I sneen ligger en mand. Hans ansigt er vendt alt ned mod jorden. Hans venstre arm er bøjet ind under maven. Hans højre arm ligger udstrakt på kroppen. Det bliver ikke snuppet, hvis det ikke kan sladre. Har I ikke gevær? Det er sådan, man fjerner blod fra tøj. Jeg spørger ikke, hvor det har været. Jeg vasker bare. Genkender de den her geværkul? Kusine svoger købte mange, der mindede lidt om, men så alligevel ikke helt. Løse end. Hvad hvis grenen knækker? Hvad hvis jeg falder ned? Der er sådan, der løber ned. Det er ham, der skyder. Han rammer ham i hovedet. Han har bare. Nu lyder han selv. Et end. Kort. Heste. Hen. Venslev røv. Hvad skal jeg sige, hvis de kommer og spørger? Og den frygtelige ugerning, det begik. Hvad er egentlig på jagt?